I denne video skal vi se på, hvordan man kan lave statistik i GeoGebra ud fra en hyppighedsopdelt tabel. Jeg har et observationssæt her med nogle karakterer. Der er 20 karakterer i alt. Der er 3, der har fået 0,2, 6, der har fået 4, 7, der har fået 7, 2, der har fået 10 og 2, der har fået 12. Og nu går jeg lige herover i GeoGebra, og så vælger jeg lige det perspektiv, der hedder regneark. Sådan der. Og så tager jeg og skriver ind. Jeg kan sådan set bare markere her. Kropmetal her. Ctrl eller Command C. Og så over i regnearket her. Ctrl eller Command V. Så dukker det op. Det meste jeg gør i hvert fald, det retter det til her. 2, 3, 4, 6, 7, 7. Sådan der. Det her kunne jeg selvfølgelig også bare have tastet ind manuelt. Og nu tager jeg så at markere. Jeg tager lige at maksimere GeoGebra her. Og så tager jeg så at markere min lille tabel her, og så går jeg op her, hvor der står enkelt variabelanalyse, og klikker. Og GeoGebra tror først, at det er rå data, det her. Det er simpelthen bare, at det er 10 forskellige observationer her. Så jeg skal lige fortælle, at det er hyppighedsopdelt ved at klikke på hjulet her. Og så sige hyppighedsopdelt data. Sådan der. Og så skal jeg egentlig sige, hvis jeg nu tager at markere her med mine observationstyper og klikker på hånden, sådan der, så passer den. Og så markerer jeg lige mine hyppighedstal og klikker på hånden her, sådan der, så passer det. Og så siger jeg analyser. Så får jeg først et søjlediagram. Sådan der, og så at, hvis jeg gerne vil have de statistiske tal på, deskriptoren, så skal jeg klikke her, hvor der står sigma x. Og her der er den fjollet, så jeg tager lige og slukker igen og tænder igen. Sådan der. Og der kan jeg se, at antallet af observationer, det er 20, som jeg vidste i forvejen. Gennemsnittet, altså middeltallet, er 6,15. Og alle de 20 observationer lagt sammen giver 123. Og her står det udvidede kvartilsæt. Nemlig minimum og maksimumsværdi, der er henholdsvis 2 og 12. Og så kvartilsættet, der er 4, 7, 7. Hvis nu gerne vil tegne boksplottet, så kan jeg gå herover. Så får jeg det frem. Og så kan jeg se, at boksplottet, det starter ved 2, og så ser det ud som om, det slutter ved 10. Men det er fordi, at 12 faktisk er en afviger, det man kalder en outlier. Så boksplottet vil man normalt fortsætte hele vejen hertil. Men simpelthen fordi, at 12 ligger over halvanden gang kvartilbredden over øvre kvartil. Så det var så den afviger. Og selvfølgelig, hvis jeg kan sådan set bare tage et skærmbillede herfra, hvis jeg gerne vil bruge det, eller jeg kan kopiere diagrammet her over i tegneblokken, hvis jeg gerne vil arbejde noget mere med det. Så jeg kan bare højreklikke, og så kopiere til tegneblok her. Og så kan man arbejde med, at man kan zoome ind og zoome ud, eller hvis man gerne vil have mere på.